Pulled pork og pølsen, det er de nye venner i byen. Vi tager vores pulled pork. Den er jo lavet klar for os. Vi tager bare en gaffel ned her. Begynder stille og roligt at rive. Super mørt. Så tager vi vores gryde her. Vores indkogte sauce, som I finder opskriften på. Vores pinto-bønner. Vi giver den sådan noget af vores pulled pork. Og den tager altså et kvarter at genvarme næsten. Det er ikke meget mere. Jeg blander sammen. Søren, har du en pølse klar nu? Jeg lægger den op her i de her tacoskaller. Så han retter vist snilt lige og lavet saucen klar. Så binder jeg den pulled pork, jeg lige har revet, lige ned på den her hotdog. Den grove tomatsalat, der laver jeg med cherrytomater. Vi har agurk, og vi har rødløg og koriander. Olivenolie. Det giver en super god smag. Jeg giver lige lidt på den første her. Masser af koriander, det er lige en grov udgave af en salsa. I kan lave den, I kan købe den. Det er, hvad der er op til jer, hvad I har tid til. Ja, og skal vi ikke lige toppe den med den lokale... Sådan skal det være. Værsgo, mine damer og herrer. Amigos. Det er altså en sag, der... Det er pølsen, det er pulled pork. De er amigos. Perfekt.